Vi er i dag taget til Harboøre. Harboøre, som mange kender fra Hans Kirks roman Fiskerne. Nogle kan også huske filmatiseringen Guds børn, som TV MidtVest lavede. Og endelig skal vi forbi det store mindesmærke. I 1893 var der 26 fiskere, der mistede livet. Det kan vi også se ind i kirken. Kirkens kirkeskib er for eksempel en redningsbåd. Så lad os nu gå ned i præstegården og høre, hvordan er det at være præst og sogn i Harboøre i dag. Så er vi kommet indenfor i præstens værksted her i Harboøre. Og tak for, at vi må komme og besøge dig, Carsten Christensen. I velkommen. Vi kender Harboøre fra litteraturen og fra film, men hvordan er det i grunden at være præst i Harboøre i dag? Det er et privilegium. Det er et rigtig dejligt sted at være. Det er et sted, hvor der er et stort engagement, både kirkeligt, men også i alt, hvad der hedder frivilligt arbejde. Både frivilligt kirkeligt arbejde og også. Jamen, det kan være halv, sport. Vi har lige fejret idrætsforeningens 100 års jubilæum, det gjorde vi i lørdags. Man kunne nævne omsorgscenter lige på den anden side af vejen, hvor der er et kæmpe arbejde ud fra vennekredsen. Og sådan kunne man sådan set tage mange frivillige initiativer herude. Det er en egen, hvor sådan folk de er gode til at løfte i flok og gøre det godt for hinanden. Og midt i frivilligheden, der er kirken altså også stadigvæk en brik i hverdagen. Der har vi det privilegie, at vi er en naturlig del af det frivillige arbejde. Carsten, så er du også blevet lidt kendt for, at du er præsten, der har et helt specielt værksted. Det er rigtigt, ja. Du kan godt lide at lege med træ. Jeg kan godt lide at lave nogle kors, ja. Hvordan kom du på sådan nogle tanker? Ja. Jamen, det er sådan en blanding af en tilfældighed, og så samtidig tror vi også på, at vi får givet en god hobby af Gud. Men tilbage i 90'erne, i begyndelsen af 90'erne, der var jeg kommet til tro, og der havde jeg sådan, der ville jeg lave et kors. Jeg kommer jo fra Hirtshals, og der var en limtræsfabrik. Så en dag så cyklede jeg ud i limtræsfabrikkens container og fiskede sådan et godt stykke limtræ op og lavede et kors. Og det kors, det har fulgt mig. Det har stået på mit værelse i min studietid. Og min genbo i min studietid. Han læste også teologi, og han blev så færdig nogle år senere end mig. Han blev ordineret for 7 år siden til en stilling over ved Grenå, og jeg skulle så give ham en gave. Og så har han faktisk tit sagt pæne ting om det kors, jeg havde til at stå i mit værelse. Og så spurgte jeg ham, om jeg skulle lave sådan et kors til ham i ordinationsgave, eller jeg hellere skulle købe en bog eller en lysestag. Og han ville så gerne have et kors. Og for at gøre den lange historie kort, så fandt jeg et stykke træ over i skoven, en skive, sådan næsten sådan en pandekageskive af træ, og det skar jeg så 4 hjørner af, og sat på en fod og forærede ham. Og sådan i al beskedenhed mellem dig og mig, så det så faktisk okay ud. Det var lige før jeg var ved at være mere overrasket end. Og det gav jeg så til ham. Og ud fra det har folk så spurgt mig igen og igen, om jeg så vil lave et eller andet. Så i ordets egentlige forstand, så var det et tilfælde. Og i dag står du så tit og pusler over i, ja, det er faktisk den gamle konfirmandstue. Ja, det er det. Der er blevet en værksted med linoleumsgulv og det hele. Og det hele, ja. Og menighedsrådet, de har faktisk lige lavet det sådan, at jeg har mit eget værksted inde i min garage nu på en. Ja, det ved jeg ikke, om det er 16 kvadratmeter, eller hvad det er på, hvor jeg får med min sav og står og støver. Laver du prædikner, når du står der med ind i værkstedet? Det er i hvert fald ikke nødvendigvis min intention at lave prædikner, men prædikner kommer ofte af sig selv, fordi jeg står og får en tanke ud fra noget, som dukker op i træet. Og jeg må jo sige det, altså tit så har jeg ikke nødvendigvis gennemtænkt det, der kommer ud af træet, men jeg ser det først bagefter. En af de største oplevelser, jeg har haft, det var et lille kors på den her størrelse, som da jeg havde savet det ud, da jeg havde pusset det, da det lå færdigt, så kommer min hustru og siger, ej hvor godt, har du set det hjerte? Og så var der simpelthen i træet, uden fusk eller noget som helst, der var simpelthen et lille hjerte lige under centrum. Så, og det havde jeg ikke set,
men så blev det en prædiken bagefter. Fordi det er også tit sådan, at folk ser jo ikke altid hjertet i korset, ser, skal vi sige, at det er Guds kærlighed, vi møder der. Så det er sådan set blevet en prædiken for mig, det, men det er ikke en prædiken, som jeg har lagt ind i, det er en prædiken, som kommer ud af det. Vi har også snakket om, Carsten, at vi til hver af vores fire samtaler her i Carstens værksted, der tager du et kors med. Og i dag har du så, ja, du er næsten gået ned i de små detaljer nu. Det må man sige. Eller de små kunstværker. Ja. Hvad er det for et kors? Lad os få lidt forklaring på det. Det er en bronze krucifix, som så er sat på et stykke træ. Og det, det er faktisk lidt sjovt. Det er mukva-træ fra Botswana, men det er kommet til Danmark i form af en seng, som en missionær havde med hjem, og så er jeg så gaflet nogle af hans trammer, så det er han sikkert ikke opdaget. Så nu sover han dårligt. Nu sover han dårligt, ja. Men til gengæld, så hænger Kristus jo så på korset der, og der er nogle arme, som rækker ud til os på korset. I dag, der vi skal have to lignelser i dag. Egentlig er det tre af lignelsen om det fortabte får, den tabte mønt og så den fortabte søn. Lignelsen om den fortabte søn er så ikke en del af det, vi skal være sammen om i dag, men de tre, de står lige ved siden af hinanden. Men for alle tre lignelser, så gælder det et billede af en Gud, som rækker ud mod os for at finde os og for at nå os. Så det er helt bevidst, at hænderne de ikke går ind på træet? Ja, det er det. Han rækker ud mod os. Ja. Laver du selv bronzestøbningen også? Nej, det gør jeg ikke. De bliver støbt på Aalborg Bronzestøberi, men jeg laver selv figurerne og formene, som de støber efter. Så de får modellen, og så får du den færdig i bronze? Ja, nemlig. Skulle du ikke have lært at lave bronze også? Jo, og jeg havde ønsket mig det i fødselsgave, og jeg fik pengene til det i fødselsgaven, men for nu at gøre en lang og smertefuld historie kort, og så var kurserne, de var optaget, og så var jeg utålmodig, og så gør jeg noget andet. Så det kan være, det kommer om nogle år. Men det at bruge, det er så to materialer, du sætter sammen her, og det giver jo også nogle spændende muligheder. Så. Ja. At det skal være så lille, hvorfor det? Den skal hænge på væggen, selvfølgelig. Ja. Ja, men det tror jeg, at det er et tilfælde. Fordi nu siger du, at din kors, de skal kunne løfte en Volvo. Ja. Det skal være en legetøjs. Ja, det er jo det irriterende, når ens ord bliver brugt imod en. Jeg har egentlig ikke sådan nogen forklaring andet end vejr og vind, og det var så lige det, jeg lavede den dag. Men hænge på en væg, så er det også klart, at der er forskel. Du kan ikke hænge alt for tunge ting. Altså det kors, jeg har liggende derude, som er 5 meter, 30, det kan vi ikke få op på en væg, så det skal være et andet sted. Sådan. Men det her, det kan hænge på en væg. Godt. Lad os kredse over omkring dagens tekst, eller søndagens prædiketekster. Ja. Du siger, at der er faktisk tre lignelser ved siden af hinanden, men de to af dem, det er dem, der skal prædikes over. De to lignelser, det er dem, vi skal høre her i dag, tredje søndag efter Trinitatis. Og det er fra Lukas evangeliet, de første 10 vers af kapitel 15. Og der står der sådan her: alle toldere og syndere holdt sig nær til Jesus for at høre ham. Og farisæerne og de skriftkloge gav ondt af sig og sagde: den mand tager imod syndere og spiser sammen med dem. Men han fortalte dem denne lignelse: hvis en af jer har 100 får og mister et af dem, lad han så ikke de 99 blive i ødemarken og gå ud efter det, han har mistet, indtil han finder det. Og når han har fundet det, lægger han det glad på sine skuldre. Og når han kommer hjem, kalder han sine venner og naboer sammen og siger til dem: glæd jer med mig, for jeg har fundet det, for jeg havde mistet. Jeg siger jer, sådan bliver der større glæde i himlen over en synder, der omvender sig, end over 99 retfærdige, som ikke har brug for omvendelse. Eller hvis en kvinde har 10 drakmer og taber en af dem, tænder hun så ikke et lys og fejrer i huset og leder ivrigt lige til hun finder det. Og når hun har fundet det, kalder hun sine veninder og nabokoner sammen og siger: glæd jer med mig, for jeg har fundet den drakme, jeg havde tabt. Sådan siger jeg, bliver der glæde hos Guds engle over en synder, som omvender sig. Amen. Og næste år
til tredje søndag, til efter Trinitatis, der kommer så den sidste af de tre lignelser. Ja. Det er den fortabte søn. Det er den fortabte søn, ja. Men de to første her, der fortæller, at vi er værdifulde, hvad lægger du i dem? Ja, altså det første, jeg kunne tænke mig at sige, det er jo, at altså, det er jo en lignelse, det er historier, som Jesus han laver, og der er det med lignelser, at lignelser, dem skal man læse, men sommetider, så skal man også passe på, at man ikke kommer til at presse dem for meget. For det fokus, der er en Gud, der leder efter nogen, som er blevet væk, det er os. Det fokus, det er to gode områder. Men der var en af mine venner, som kom så grueligt galt afsted, det var over for minikonfirmanderen, sådan er jo tit. Han skulle genfortælle den her med det fortabte for. Og det, man kan få forkert fokusområde, det ville jo for eksempel være, hvis man gjorde det til en hovedsag at sige, de 99 får, som bliver tilbage, har hyrden ikke omsorg for dem, eller... Og sådan oplevede min ven, da han stod og genfortalte den, at der var en mand, som havde 100 får, og en dag var der et, der var blevet væk. Og så lod han de 99 får være tilbage, og så gik han ud og ledte efter et. Og så var der så en af minikonfirmanden, der råbte, hey præst, hvorfor satte han ikke sin kone til at passe på de 99 får, når han nu skulle ud og lede efter dem? Så var de jo ikke alene. Og der har man jo ikke mange sekunder som præst til at redde sig ud af det. Så han gav så det svar, han sagde. Ham her, han var ikke gift. Ja. Og derfor kunne han ikke sætte sin kone til at passe det. Nå, det affandt jo så med. Og min ven fortæller videre, hvordan at hyrden, han gik ud og ledte og ledte, og var næsten ved at opgive. Men til allersidst, da alt håb næsten var ud, så finder han så det ene for. Og han bliver så jublende glad, at han tager det og lægger det op på sine skuldre for at bære det hjem. Og så er der sådan en anden minikonfirmand, der siger, adder, det er da vildt ulækkert, fordi så skider det jo på ham. Og der siger min ven så igen, at jamen, det gjorde det måske nok, men han var så glad for det her lille får, så det var han ligeglad med. Hvortil det så er en tredje minikonfirmand, der siger, at så kunne hun godt forstå, at han ikke var gift, den mand. Og under hele vejen må man sige, at det de var blevet standset ved, det var, hvorfor havde han ikke en kone? Det var sådan set der mange af børnene, de var blevet stående. Og sådan kan det være ved Jesu lignelser, at vi sommetider skal sørge for, hvad er det, der er pointen i den her? Og det er det, at der er en Gud, som rækker ud og som leder og søger efter os mennesker. Hvis jeg skulle tage et billede fra det gamle testamente, som for mig at se opsummerer det billede af Gud, som jeg synes er dækkende for, hvad vi møder i vores Bibel, så er det fra Esajas bog, hvor der står om Gud, at dagen lang rakte jeg mine hænder ud, så står der så imod et genstridigt folk, som ikke vil komme hen til ham og sådan noget. Men billedet af Gud som en Gud, der rækker ud mod os, og som ikke er bange for, at vi kender jo alle sammen den akavet situation, hvor man går rundt og hilser på nogen, og så står man med hånden rakt ud, og den anden, han ser det så ikke, og så står man sådan lidt til nar og grin med sin hånd, og stryger gennem håret, eller sådan. Og der har vi et billede af et Gud, som står med hænderne rakt ud, i håbet om, at vi løber hen til ham. Men selvom vi ikke gør det, så har han ikke sådan, at man kan sige, at han står ydmygt og afslørt, men han står stadigvæk med hænderne rakt ud i håb om, at vi så vil løbe hen til ham. Og det billede af Gud, det varmer mit hjerte. Men Carsten, der er jo også nogen, som ikke tager imod den udrakte hånd. Det er det, ja. Og vi har måske flere og flere herhjemme, som gør det. Ja. Ikke gør det. Ja. Gud kender hjerterne. Hvad gør vi der ja. Som kirke? Hvad gør vi der som kirke? Jamen, jeg mener jo sådan set, vores opgave som kristne og som kirke, det er at blive altid den samme. Det er at forkynde om ham, som sendte sin søn for at sone vores synder på korset og opstå for at give os liv. Vores opgave forbliver den samme, men vi må så måske prøve at se, hvordan får vi folk så i tale på hvordan får vi folk til at lytte til det gode, som vi vil give. Og det synes jeg faktisk, at kirken rundt omkring er rigtig god til. Altså, vi arbejder på at give folk en undskyldning for at komme hen i kirken. For mange af de vil gerne have en undskyldning for at komme.
at være en del af det. Men der skal også være noget at komme efter, og derfor er det jo, at vi laver spaghetti-gudstjenester og ulvetimer for de små børn. Derfor er det, vi, det er så for eksempel her på egen, vi laver plus 65 gudstjenester for plus 65 folket. Det må jo ikke hedde ældre gudstjenester, fordi ældre mennesker, dem har vi ikke i sognet længere, men vi har en stor gruppe af plus 65 folk. Og sådan kan det være måder, vi starter en ny slags gudstjeneste op her til efteråret, som vi kalder, det betyder noget, som er en slags måde at prøve at lave ulveteam for forældre og bedsteforældre, altså det er for voksne, men hvor vi prøver på lidt en skæv måde at få folk til at tale om de ting, som hører troen og hører Gud til, fordi jeg tror jo, dybest set, det er sådan, som Augustin han siger, at der er en længsel i hjertet efter det, som Gud han kan give. Det tror jeg på, det er. Men der kan jo også være en usikkerhed, for der er mange forældre og bedsteforældre med, der bliver spurgt, for eksempel af børnebørnene eller børnene, ja. Hvordan skal jeg forstå det her? Og ja. Så har vi ikke svaret, for vi har måske ikke kørt efter i timen. Nej. Men i så tilfælde kan man sige, så er de et godt selskab, fordi der er også rigtig mange ting, jeg bliver spurgt om, som jeg ikke ved. Og det er måske noget af det vigtigste, man kan starte med at lære. Det er et ærligt svar at sige, det ved jeg ikke. Og har man ovenkøbet en god dag, så kan man sige, men det vil jeg prøve at finde ud af. Men det vil jeg nu ikke tage så tungt som det der. Men jeg kan jo godt forstå, at man kan have sådan en huha, fordi børn de stiller spørgsmål om alt. Da jeg sad og tænkte på teksten her og tænkte igen, hvad vi skulle snakke om, der fandt jeg en vending, som jeg rundt synes, der var god. Den passer måske ikke sådan lige direkte, og så alligevel. Ja. I Amerika, der siger man for eksempel, hvis man ikke man kan sove, tæl ikke fårene, men tal med hyrden. Ja. Og det er jo vigtigt, at vi også får drejet den derover. Ja. Altså hyrden, det er ikke bare det, at han går ud og henter fåret, men vi skal forstå at tale med ham i hverdagen. Ej, jeg synes, det er godt sagt det der. Jeg taler ikke foran, jeg taler med hyrden. Det er godt. Jamen, det er vigtigt, fordi bønnen er jo også en gave, som er givet os, og som vi alle sammen kan få lov til at bevæge os ud på mere eller mindre famlende. Fordi vi har, altså vi skal jo vide det, at hvis det er sådan, vi synes, nu rækker vi hånden ud til Gud i bøn, altså vi har allerede en Gud, som har rakt ud til os. Vi startede med at være inde om det her med, at der i lignelserne er indbygget sådan de her, altså man kan kalde det overraskelser og ting, der sådan skal få os til at tænke. At det her med, at manden han tager foret op og bærer det hjem. Nu kommer jeg fra Hirs, altså min far han har bilværksted og sådan noget, så jeg er ikke sådan vokset op i en forkultur. Men jeg har hørt den her lignelse mange gange, og jeg har tænkt, jamen sådan er det jo. Indtil jeg så mødte en forhørte, som sagde, at det gør man jo ikke. Altså sådan en forhør, det vejer i stedet mellem, altså sandsynligvis en 60-70 kilo, men kan veje op til 100 kilo. Så det hyrden gør der, er i sig selv jo helt vildt. Hvorefter, når han så kommer hjem, så fester han sammen med sine venner over, at der er sket noget så værd, at sagt, at han har tabt en skruetrækker, og så har han fundet den igen. Altså det er jo lidt det, der er billedet. Men det siger jo igen, at der er en Gud, som i sin glæde og nød for at nå os, vil feste og glæde. Og at vi hver især er værdifulde brikker i hans verden. Ja, det er det. Der er en beretning, som jeg sommetider har tænkt på, eller en historie, det var Margaret Thatcher, som besøgte Mother Teresa. Og de talte om de fattige. Og nu kan jeg ikke lige huske, i hvilken forbindelse, men der blev slynget et tal ud, at der var så og så mange 100.000 fattige. Og Thatcher som politikeren, hun siger jo så, at det er jo sådan set, det er jo ikke så galt. Hvortil Mother Teresa, det er fordi, at du tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og så op til det tal. Men Gud han tæller anderledes. Fordi den måde Gud han tæller på, det er, at Gud han tæller 1 og 1. Og en, og en. Og sådan er det jo med Gud i mødet med et hvert menneske. Det er jo ikke sådan, at vi er en masseproduktion, men vi er unikke. Det er vi, fordi vi er skabt af Gud, men vi er også unikke, når sådan det kommer til, at Gud han vil nå os. Altså han vil nå os hver især.
Det er ikke sådan, at vi bare er et nummer i køen. Så Carsten, jeg tror, det skal være en rigtig god slutbemærkning for vores samtale i den her uge. Vi er tilbage med en ny samtale i næste uge, og der skal vi se et fjerde kors, som du har lavet. Ja. Tak for denne gang. Tak for denne gang. Nogen, det er fordi, at vingesliberen brænder den, så skal de bare lige ned, og så pusses ned, og så kommer der et helt nyt liv i, og man kan se strålerne ud fra, det er så det her. Ja. Og for der er jo både stråler ud fra centrum, og der er ringe ud fra centrum. Men så kan jeg også godt lide nogle af dem, der har du så en revne. Ja. Fordi der er ingen også, der er Nej. Fuldkommen. Nej. Det siger jo også noget. Og det bruger jeg faktisk i mange af mine kurser.